Ja, vi skal jo så i gang med det tredje kapitel af Clifford Allens bog her. Det tredje kapitel, der hedder Instinktudviklingen hos mennesket. Det forrige kapitel, det handlede jo om aberne. Jeg vil lige kort minde om, at han jo slutter det kapitel af med at tale om to faser i den unge abes udvikling, som han mener er sammenlignelig med med nogle udviklingsmønstre hos menneskebarnet. Og hvor den første fase, det er den der, der sådan, er lidt eksperimenterende og søger i mange retninger. Og så den anden fase sådan ligesom bliver mere ensrettet. Og nu handler det altså om at få noget føde og at parre sig. Og ligesom bliver mere og mere ensidig eller fokuseret, at frem for at energien flagrer i alle retninger, så bliver den mere fokuseret. Det er også en måde at se det på, og måske i nogen grad den måde, Allen ser det på. Så det er det, han lige har sagt, og altså faktisk fremhævet, at er sagt, det minder om noget, man kan iagttage hos menneskebørn. Så det er jo værd nok at huske på, når man så skal i gang med det her kapitel om menneskebørn. Der er jo som sagt hedder instinktudviklingen hos mennesket. Hvis vi kunne måle vores viden om den emotionelle og instinktmæssige udvikling og dens modifikationer gennem miljøet ved de utallige bøger, der er skrevet om barnet og dets vækst, ville vi finde de fleste af vores problemer løst, inden vi begyndte. Desværre er flertallet af disse arbejder inspireret af intellektets og ikke instinktets udvikling. Og hvor interessant intellektet end kan være, hjælper det os ikke til at forstå andet end den strengt bevidste adfærd og kaster kun ringe lys over psykopatologien. Hos barnet finder vi arvede og erhvervede faktorer. Og det er derfor uundgåeligt, at de, der studerer det, bliver delt i to retninger baseret på henholdsvis arveanlæggenes og miljøets betydning. Det er vanskeligt for en psykolog, der studerer adfærd, ikke at sætte sig i dyrets sted og antropomorfisere dets adfærd. Dette er tusind gange vanskeligere, hvor det drejer sig om en voksen, som studerer et barn, og har givet anledning til utallige fejltagelser i tidens løb. Den retning, der har passet bedst på at undgå disse fejl, er den behavioristiske skole, hvorfor vi vil bruge dennes iagttagelser i videst mulig grad til kontrol af de resultater, der opnås eller er konstateret fra andet hold. Det har vi snakket om før, at Allen har lidt en svaghed for behavioristerne, uden at være sådan strikt og hardcore behaviorist, så er han altså glad for behavioristerne. Trods al forsigtighed er det altid vanskeligt at vide, hvornår vi står over for modningen af en medfødt refleks, eller over for anvendelsen af reflekser, der er modnet tidligere og nu overtages af en eller anden ny instinktmæssig drift, eller endelig og over for fremkomsten af en betinget refleks, som følge af miljøets indflydelse på en medfødt reaktion. Desværre har vi de mest forvirrende tilstande inden for det erotiske og aggressive instinkt, som vi specielt interesserer os for i nærværende arbejde. Vi kunne for eksempel spørge os selv om seksualinstinktet, eller måske bedre de seksuelle reaktioner, der viser sig inden puberteten, hos mennesket er seksuelle fra begyndelsen. Eller drejer det sig om en række ikke-seksuelle mønstre, der senere udnyttes af seksuelle drifter, akkurat som bevægelsesreflekserne bliver udnyttet. Eller tilpasses det til sit objekt af miljøet? Eller er alle former for aktivitet inderst inde seksuelle,
sådan som den psykoanalytiske skole hævder. Der findes materiale til støtte for alle disse synspunkter, og vi må afstå fra at tvinge nogen enkelt af dem ind i en fundamental teori. Trods de gætterier og teorier, der hidrører fra retrospektivt materiale, ved vi vedrørende barnet før dets fødsel intet, der kan bekræftes fra andre kilder. Tænker det? Hvis vi godtager behavioristens definition på tænkning som subvokal tale eller adfærd, kunne det være vanskeligt at forestille sig barnet, der endnu ikke har lært at tale, som tænkende. Uagtet det ikke synes urimeligt at forestille sig, at det tænker på samme måde, som andre små pattedyr tænker, hvis de faktisk gør det. Føler det? Barnet kan reagere over for smerte ved fødslen, og er måske i stand. Kowski har iagttaget fostre, der er udtaget af livmoderen i en alder af 2-2,5 måned, og konstateret, at der var tale om bevægelser i hoved, krop og lemmer. Bevægelserne var langsomme, asymmetriske og ukoordinerede, men reagerede og for kutan stimulation. De behavioristiske teorier. Den behavioristiske skole forsømmer fuldstændig bevidstheden og studerer kun reaktioner. Det er noget meget vigtigt, at sige om behavioristerne der. Det har jeg også nævnt tidligere, at der ser man ligesom kun på adfærd. Og spørger sådan set ikke på den måde, hvorfor eller hvad er det, indefra, der ligesom fremprovokerer det, eller hvad man skal sige. Man studerer bare adfærden og interesserer sig ikke særlig meget for, hvad der ligger bag. Så altså, den behavioristiske skole forsømmer fuldstændig bevidstheden og studerer kun reaktioner. Det antages, at barnet har visse medfødte reaktioner i sig, og at disse er til stede ved fødslen. Det tilegner sig andre refleks- og instinktreaktioner ved modningen af nedarvede mekanismer. Disse nedarvede mekanismer ændres for at tilpasse barnet til dets miljø ved den proces, som Pavlov har beskrevet som betinget. Intet andet er nødvendigt, hævder han. Det. Der er andre, der vil sige noget andet. Nå. I agtagelsen af utallige spædbørn fra fødslen har givet os et vist antal kendsgerninger vedrørende barnets udrustning fra fødselsøjeblikket. Der er ingen tvivl om, at det nyfødte barn kan nyse, hikke, græde, tømme blære og agere penis. Sidstnævnte reaktion kan forårsages af varme, fuld blære, berøring af penis og af visse ukendte stimuli. Den vigtigste refleks barnet besidder ved fødslen er sugerefleksen, der hurtigt modnes til sugeinstinktet, og det finder hurtigt brystet sig frem. Desuden kan barnet ved eller snart efter fødslen foretage forskellige bevægelser af lemmerne, hovedet og øjnene. Det er øjensynligt, at barnet ved fødslen besidder alle de reaktioner, måske med undtagelse af evnen til at bide, der senere kan udnyttes i normal eller abnorm seksuel adfærd. Men fra et rent objektivt synspunkt er det svært at vide, om disse seksuelle reaktioner, som for eksempel reaktion af penis, aktiveres af seksuelle eller aggressive instinkter eller en blanding af disse, eller om de kun er neutral refleksadfærd, der da senere seksualiseres. Den synes jeg er vigtig, den her. Så den tror jeg lige, vi tager en gang til. Fra et rent objektivt synspunkt er det svært at vide, om disse seksuelle reaktioner, som f.eks. reaktion af penis, aktiveres af seksuelle eller aggressive instinkter, eller en blanding af disse,
eller om de kun er neutral refleksadfærd, der da siden seksualiseres. Bemærk den neutral refleksadfærd, der da senere seksualiseres. Så at de altså, det er en mulig opfattelse, at de egentlig ikke har nogen egentlig betydning af nogen art, og ikke rigtig er noget. Det er bare kroppen, der reagerer på stimuli, uden at det egentlig kan tillægges hverken den ene, anden eller tredje betydning. Og om det er sådan, det er svært at vide, eller om det faktisk har en eksakt betydning. Det er meget svært at vide, jo, altså især ud fra et behavioristisk synspunkt, når man kun studerer adfærd og ikke spørger hvorfor, så kan man jo faktisk ikke nå længere end til, at erektion kan fremkomme. Forekomme. Der er ingen tvivl om, at man ofte ser barnet røre ved penis eller vagina i de første måneder efter fødslen, eller oftere ved slutningen af det første år. Det er måske så et af de steder, hvor jeg tænker, ja. Og man vil også ofte kunne observere, at det rører ved sig selv alle mulige andre steder på kroppen. At der er en berøring sådan set alle vejen, det overhovedet kan komme til at røre ved sig selv. Så at det også berører sig der, det er vel ikke så exceptionelt. Altså, hvis man nu lavede et observationsstudie af, hvor ofte rører et barn ved sin albue, eller hvor ofte rører det ved sin pande, så kunne man nok også komme til at optælle temmelig mange gange, at det gør det. At det er sådan der, jeg siger hallo. Der skulle man måske lige sætte det studie i forhold til nogle andre studier, og sige, okay, nu har vi at gøre med observationer her, jamen, så prøv lige at observere det hele, i stedet for bare at observere én ting. Nå, men altså, ja, barnet rører ved sin penis eller vagina i de første måneder efter fødslen, eller ofte ved slutningen af det første år. Om dette er homololot med masturbation i de senere faser, er det vanskeligt at vide noget om. Watson skriver, citat, efter at have jagtet et antal spædbørn, navnlig i de første levemåneder, mener vi, at følgende gruppe af emotionelle reaktioner hører til menneskets oprindelige og fundamentale udstyr. Frygt, vrede og kærlighed. Dette sidste ord anvendt i nogenlunde samme betydning som seksualitet. Citat slut. Han konstaterede, at barnet havde tendens til at vise frygt, hvilket viste sig ved, at det holdt vejret og ved lukning af øjenlågene og gråd, når 1. Der lød stærk støj, eller 2. Barnet pludselig mistede understøttelse. Vrede kan fremkaldes ved at hæmme barnets bevægelser, som for eksempel ved at holde dets arme ned langs siderne, og manifesterer sig ved gråd og skrig, og ved at barnet holder vejret og slår om sig. Han konstaterede, at kærlighed fremkaldes ved, citat, berøring eller bevægelse af i en eller anden erotogen zone. Kilderen rører rysten for sigtig gyngen, eller ved at man klapper barnet og vender det om på maven på sit knæ. Reaktionen veksler. Hvis det spæde barn græder og ophører gråden, der kan vise sig et smil for søsøg på gurvlen lallen, og børn, der er en smule ældre, rækker armene frem, hvilket vi bør betragte som en forløber for de voksnes favntæ. Citat slut. Den senere tids undersøgelser har kastet en hel del lys over konditioneringen, og man har fundet ud af meget, der er af betydning i forbindelse med nærværende arbejde. For det første med hensyn til det tidspunkt, da det først er muligt at fremkalde konditionering hos barnet. Kasatskins
og Levi Kokovas arbejde har vist, at et barn kan bringes til at skelne mellem to lyde i de første 3 måneder. Marquis eksperimenterede med 10 spædbørn, der først fik næring efter, at de havde hørt en summer. Efter en uge, vi viste, der så tegn på konditionering, og barnet begyndte at foretage sugebevægelser, så snart det hørte summeren. Hjernebarken myelineres ikke før tidligst 10 dage efter fødslen. Så at konditioneringen i disse tilfælde må have været subkortikal. Altså det er noget med, hvilken del af hjernen, der er i gang. Overlad det til sagkundskab og lad være at spekulere så meget over det. Arbejdet i Krasnogorskis laboratorier viser, at det er let at konditionere børn indtil de 4 år, men at konditioneringen senere ikke er så pålidelig. Ikke desto mindre er det muligt at konditionere mennesker, selv efter at de er blevet voksne. Dette vises klart af Hodgkins eksperimenter. Han konstaterede, at det var muligt at konditionere pupilrefleksen til at reagere på verbale stimuli foruden på lys. Og det er i parentes, ikke, at det er jo det reagerer pupillen på, ikke, altså på lys. Med trækker sig sammen, når der er skarp lys, og udvider sig, når det er mørk og så videre, ikke. Men at kunne reagere på verbale stimuli, og så er det så parentesen for uden lys. Og dette kan utvivlsomt lige så let bringes til anvendelse på andre reflekser. Forskningsarbejde af denne art viser, at den moderne psykologs understregning af vigtigheden af det ganske lille barns miljø ikke er overdrevet. Og da konditioneringen er subkortikal og for modmodelige hypotalamisk, må erfaringerne være i stand til at påvirke de endokrine mekanismer og få fundamentale reaktioner langt mere end de påvirkninger, som barnet på senere tidspunkter udsættes for. Det er en skam, at behavioristerne ikke har haft lejlighed til at studere individer detaljeret fra det objektive synspunkt indtil den senere del af livet. Kun meget få behavioristiske studier går ud over det første år. Watson skriver, citat, en betydelig organisation og udvikling finder sted efter 200 dages forløb. Der forestår i endnu nogle meget komplicerede situationer, som for eksempel masturbation, og hos drenge specielt den første masturbation efter puberteten. Hos pigerne den første menstruation. Komplicerede situationer i forbindelse med familielivet, som for eksempel stridigheder mellem forældrene, korporlig afstraffelse og nære pårørendes død. Situationer, der alle skal mødes for første gang. Vi ved fra iagttagelse, at de knyttes til emotionelle reaktioner. Om de er originale eller overførte, fremgår ikke af vores undersøgelser. Citat slut. Okay. Man bliver tør i halsen af det her. Forfatteren vil her gerne fremsætte nogle synspunkter, der skal betragtes som supplement til og ikke som erstatning for andres. Det vil sige, at han siger ikke, at han er uenig i det her, og vil modsige det, han vil bare gerne tilføje noget. For det første synes det at være en almengyldig regel i instinktmæssig adfærd, at en ny og hidtil ikke mødt situation eller genstand kun kan mødes og behandles ud fra en tidligere mødt situation eller genstand. Den er vigtig. Han har faktisk også fremhævet den i teksten.
Så altså en ny og hidtil ikke mødt situation eller genstand kan kun mødes og behandles ud fra en tidligere mødt situation eller genstand. Eksempelvis vil en hund, der er anbragt i en kasse, benytte de hidtil erhvervede reaktioner for at gøre sig fri. Den krasser eller bider og skraber aldrig forsigtigt på låsen, for den har aldrig lært eller erhvervet den adfærd, som knytter sig til en forsigtig skraben for at nå et mål. Først efterhånden bliver en sådan skraben til en anderledes og mere hensigtsmæssig reaktionstype. Barnets første instinktive reaktion, måske over for fødslen. Men vi ved objektivt så lidet om barnets reaktioner over for denne, at vi må se bort derfra. Den næste situation er den instinktive sugen, hvis objekt er brystvorten og mælken. Er det, der som den ovenfor anførte sætning er gyldig for bavsene, at barnet har tilbøjelighed til at suge på enhver ny ting, der kommer inden for dets radius. Det vil kunne suge på sine tæer, sine tommelfinger og alt det andet, hvad det møder, fordi det ikke evner at gøre noget andet med dem. Da det kun har mødt sugesituationen, har det ingen instinktiv viden om nogen anden type af adfærd, og en sådan viden må erhverves ved, at barnet prøver sig frem samt konditioneres. Det er derfor blive den dominerende reaktion, hvis barnet ikke finder andre og mere passende reaktioner. Dette vil kunne forklare meget af de perverse personers orale adfærd. Endvidere gælder, at den eneste væske, til hvilken barnet har nogen instinktiv kendskab, er dets moders mælk. Barnet har kun én reaktion over for mælken, nemlig at suge den ind i munden. Når barnet støder på andre væsker, såsom badevand, urin og halvflydende afføring, synes det ikke overraskende, at det følger sit instinkt, der siger til det, nedsvælg dette og nedsvælger dem. En vedvarende af denne adfærd ville er der for at forklare mange af de abnorme handlinger, som for eksempel koprofili, der findes hos små børn. Tilsvarende har barnet et instinkt til at bide, når bidereflekset instinktmæssigt det har intet instinktmæssigt objekt og bider derfor, hvad der er nærmest, nemlig brystvorten. Det har allerede instinktivt kendskab til brystvorter, men ikke til andre ting. Endvidere kan fremholdes, at når seksuelle mønstre begynder at vise sig, og ifølge iagttagelser af dyr og børn synes dette at være tilfældet inden puberteten, kan det ikke undre, at de retter sig mod moderen, da hun er den eneste kvinde, til hvem barnet har noget som helst instinktivt eller erhvervet kendskab. Så okay, her har vi faktisk noget af det ødipale drama, ikke? Det, som vi jo har hørt en del af om hos Kaplan. Og man kan ikke på den måde sige, at der er egentlig strid imellem dem. Han siger det måske på en lidt anden måde, men siger han noget andet? Det gør han vel egentlig ikke. Så lad os lige tage den igen. Endvidere kan fremholdes, at når seksuelle mønstre begynder at vise sig, og ifølge iagttagelser af dyr og børn synes det, at dette er været tilfældet inden puberteten, kan det ikke undre, at de retter sig mod moderen, da hun er den eneste kvinde, til hvem barnet har nogen som helst har noget som helst instinktivt eller erhvervet kendskab. Så altså, hvis der ikke er andre genstande at vi vælge imellem, så hvis der ikke er nogen at vælge, ikke er noget udvalg at vælge imellem, men kun én mulig genstand, ja, så er valget jo også let, kan man sige, ikke? Er det så en forklaring på det ødipale drama? Det ved jeg ikke. Den måde, på hvilken moderen reagerer over for barnet, og den måde, på hvilken hun konditionerer det, må være det mønster, efter hvilket barnet vil reagere over for alle kvinder, det vil møde senere i livet.
på tilsvarende måde med faderen, når barnet er gammel nok til at kunne skille ham fra moderen. Parentes, da det er rimeligt for mod, at det ikke er muligt for det at skille på denne måde, før det har nået en vis grad af modenhed. Der er nogle nyere forskere, der ikke er helt enige med ham, men det skal jeg vende tilbage til. Der er ingen tvivl om, at alt dette tyder på en vis mangel på bestemthed i de instinktive mål og objekter, skaben og mennesket. Der findes hos de højere pattedyr ikke den usvigelige nøjagtighed, som man finder hos den enlige vips, der dræber den samme type af kålorm på samme måde, ved at stikke den nogenlunde på samme sted og gemmer den i samme redetype osv. Alt sammen ved instinktive eller nedarvede dispositioner. Den adfærdsmæssige ustabilitet, der findes hos højere dyr, gør det muligt for dem at tilpasse sig til nye situationer, men indebærer samtidig faren for misdannelse. Det er altså et særligt kendetegn ved de højere dyrearter, at de er ikke lige så målbevidste i deres instinkter. Men netop derfor så har de altså også en evne til at tilpasse sig nye situationer, som de lavere dyrearter ikke har. Så det er faktisk meget interessant det her, ikke? At alt det, vi har hørt om med aberne, at hvis en abe er opvokset uden for flokken, at så er der nogle ting, der er anderledes, end hvis den er opvokset i flokken og med mennesker og som menneskebørn er, at der er en helt klar forskel. At det er mindre målrettet eller mindre ensidigt, hvad man nu vil. Og så har han det der eksempel med en vips. Altså, den er ikke afhængig af at lære noget af omgivelserne. Den reagerer fuldstændig som en vips reagerer, og som alle andre vips reagerer. Og det er jo også noget sjovt noget, ikke? Fordi altså hele den her tanke omkring med udviklingslæren med højere dyrearter, den hænger faktisk meget dårligt sammen med det helt centrale i evolutionslæren, som jo faktisk handler om overlevelse. Og ved overlevelse forstås at skaffe sig føde, og at skaffe sig afkom. Det er definitionen på overlevelse. Det er føde og afkom. Og hvis vi tager og sammenligner et menneske med en flue, så er et menneske jo en lallende amatør. Altså noget, hvor vi bare kan se en bordplade, der kan en flue finde føde. Jeg tror, det er noget med 3 uger en flues levetid på, er på, eller er det på 5 uger eller noget i den stil. Men det er nogle få uger, og i løbet af de få uger kan den altså nå at skaffe sig masser af efterkommere. Mennesket skal først bruge 14 år på at blive kønsmodent. Altså, det er jo, og i løbet af de 14 år har der jo altså været millioner, ja milliarder af generationer af fluer. Altså, så det er jo noget, det er jo simpelthen noget lallende amatørpis, ikke? Altså vi mennesker har gang i, sammenlignet med en flue. Den kan jo virkelig det pis, ikke? Altså den kan finde føde alle vejen, og den kan få millioner af børn og børnebørn, ikke? Og alt sammen på nogle få uger. Altså, der kan vi jo slet ikke være med. Men det, der er interessant at iagttage så, det er, at det er en flue ikke. Det er, en flue kan ikke gøre noget andet, end den plejer at gøre. En flue gør, som en flue gør, og som en flue altid har gjort. Det,
og om den har været en ensom flue eller en del af en flueflok, gør overhovedet ingen forskel. Hvor at der forholder de sig anderledes med mennesker. Vi kan rent faktisk lære at gøre noget andet. Og vi ikke nødvendigvis altid gøre det samme. Og det er jo interessant, men og der kan man godt, når man tænker udviklingslære, sådan sige, ja okay, i forhold til at overleve, så kan der jo godt være noget med, okay, hvis der er ændrede livsbetingelser, så er der også brug for en ændret adfærd. Men altså, det er stadig meget svært at se, at når man taler om udvikling til højere dyrearter, at mennesket skulle være en bedre overlever end en flue. Altså, for mig at se, så er mennesket altså temmelig hjælpeløst og amatøragtigt sammenlignet med en flue, når vi taler altså ren overlevelse. Der er en flue altså virkelig topprofessionel, mens vi er nogle lallende amatører. Nå, undskyld, jeg kom lidt vidt omkring her, men det er jo spændende det her. Det er jo fandme spændende, altså. Nå, jamen, vi kom fra det her med, at den med måde, på hvilken moderen reagerer over for barnet, det er den måde, på hvilken hun konditionerer det, må være det mønster, efter hvilket barnet vil reagere over for alle kvinder, det vil møde senere i livet, på tilsvarende måde med faderen, når barnet er gammel nok til at kunne skelne ham fra moderen. Parentes, da det er rimeligt at formode, at det ikke er muligt for det at skelne på denne måde, før det har nået en vis grad af modenhed. Der er ingen tvivl om, at alt dette tyder på en vis mangel på bestemthed i de instinktive mål. Og ja, det var det, vi kom fra. Ikke? Og så den vips der, ikke? Som jo altså gør, som vips altid har gjort. Og så var det netop, han skriver, denne adfærdsmæssige ustabilitet, der findes hos højere dyr, gør det muligt for dem at tilpasse sig til nye situationer, men indebærer samtidig faren for misdannelse. Det lille barn har, som Watson antager, en række forskelligartede vanskelige situationer at se frem til. Det er jo meget det, Kaplan snakker om, det vi kommer ind på her, ikke? At det har en række forskelligartede vanskelige situationer at se frem til. Og vi har endnu kun haft ringe lejlighed til at studere dem objektivt. Vi kan få en smule hjælp af den viden, der indsamles på Child Guidance Clinic, og det er hovedsageligt ud fra denne viden, at den følgende fremstilling er skrevet. Barnet har i virkeligheden kun ringe lejlighed til at tilpasse sig til en situation, før det skal forberede sig til den næste. Aldrig så snart har det tilpasset sig til sine forældre og måske til søskende, før det tvinges til at begive sig ind i en ny situation og tilpasse sig til skolelivet. Det gør sandsynligvis dette ved at benytte de reaktioner, det har lært af sine forældre. Hvis det har haft et normalt hjem, har det hensigtsmæssige reaktioner, men hvis det er blevet skræmt eller tyranniseret hjemme, opfører det sig, som om det vil blive tyranniseret i skolen. Der er ingen tvivl om, at skolelivet er en tilpasning til aggression, ganske som den lille abe også skal tilpasse sig til et aggressionsmiljø. Skolemiljøet er den ved, at de voksne blander sig ind i det.
I skolen skal barnet desuden tilpasse sig til nystartet seksualsituationer og undervises i de fleste tilfælde af sine kammerater i masturbation. Som regel er det denne homoseksuelle og ekshibitionistisk, under tiden sadistisk og masochistisk i sin natur. Et vist antal børn undervises ulykkeligvis i utide i seksualforhold af voksne, for eksempel abnorme søndagsskolelærere, etc. Og det formeres jo også mentalt ved latterlig undervisning af mennesker, der burde vide bedre beskidskid med de postulerede alvorlige konsekvenser af normale seksuelle manifestationer, som for eksempel masturbation. Det voksne barn tvinges også til at tilpasse sig til at skulle forlade sine forældre, da det i mange lande er skik, at bare barnet skal forlade hjemmet og gå på kostskole. Hollingworth skriver, frigørelse fra familien overlades i moderne civiliserede folk til privat afgørelse. Da frivillig vanerevision altid er vanskelig i en hvilken som helst udfærdsfase, er resultatet af denne praksis, at mange personer passerer gennem og opvæksten uden at blive af med deres vaner fra vuggen, eller som Watson skriver, fra reden. Det er i anførselstegn. Og andres indstillinger forvrænges permanent af øre mod dominerende for forældres blinde kræfter. Citat slut. I de tidlige ungdomsår, når denne kamp sin kulmination, og barnet skal her tilpasse sig til de voksne seksualitet, hun skriver videre, altså hende Hollingworth der. Det fremgår både af almindelige iagttagelser og statistiske studier, at teenagealderen er det den periode, da parringsimpulserne når deres fulde udvikling. Data, som Hamilton har samlet, viser, at maksimumfrekvensen af forelskelser hos personer af god intelligens ligger i årene med mellem 13 og 21. Denne almindelige karakteristik gælder begge køn, om end piger når frekvenskulminationen mere skarpt og lidt tidligere. Citat slut. Hollingworth mener, at tabuet på seksualitet blev indført hos primitive folkeslag på grund af ungdommens økonomiske forhold, der gjorde det umuligt at underholde en kone i denne periode. Denne tilstand er desværre blevet mere og mere akut under civilisationskampen. Hun påpeger, at der ofte benyttes farlige metoder til at hæmme de unge seksuelle begær. Jeg synes, jeg så et hak. For en ordens skyld tager jeg lige det lille korte afsnit igen. Hollingworth mener, at tabuet på seksualitet blev indført hos primitive folkeslag på grund af ungdommens økonomiske forhold, der gjorde det umuligt at underholde en kone i denne periode. Denne tilstand er desværre blevet mere og mere akut under civilisationskampen. Hun påpeger, at der ofte benyttes farlige metoder til at hæmme de unge seksuelle begær. Citat begynd. Med hensyn til drenge har man ofte gjort forsøg på at gøre deres naturlige begær til noget urent ved at meddele dem den forestilling, at kvinder er hellige og edle og hellige og foredle og gode til at betragtes med andet end de mest tilbedende tanker. Det siges til drengen, at han under enhver betragtning af kvinder skal tænke på sin mor og søster, og at han i sin adfærd over for kvinder bør tale, handle og tænke, som om det drejede sig om moder og søster.
Sådanne tankevaner er imidlertid yderst urealistiske, og hvis de tages alvorligt, kan de gøre den unge mand stor skade. Når han afskæres fra den naturlige holdning over for gode piger, kan han ikke undgå før eller senere at opdage, at ikke alle piger er gode. Og at der er mange kvinder, der netop vil tilskynde ham til den adfærd, som han er blevet forledet til at betragte som dårlig. Der danner sig med stor sandsynlighed et skisma i den unge mands følelsesliv mellem gode og dårlige kvinder, og dette skisma vil da kun gøre det muligt for ham at nærme sig den sidstnævnte kategori på et, da den førstnævnte er blevet identificeret med moder og søster. Det er jo luder Madonna-komplekset, vi har her. Og den romantiske filosofi, som jeg har gjort en del ud af i andre af de ting, jeg har skrevet. Nå, citat slut her, altså efter identificeret med moder og søster. I eget navn og med egen stemme. Den unge pige beskyttes under tiden på lignende måde ved, at man over for hende skildrer mænd som så frygtelige og uhyggelige individer, at heller ikke hun nogensinde bliver i stand til at parre sig på den rette måde. Det antages, at barnet ikke er objektivt heteroseksuelt, før seksualmaskineriets og avlekraftens udvikling. Hughes modtog 1029 svar på et spørgeskema og konstateret, at den gennemsnitsalder, i hvilken kønsbevidstheden viste sig, var 12,5 år. Hollingworth mener, at det er i teenagealderen, at heteroseksualitetens emotionelle holdning normalt skabes. Og at de 4 eller 5 år efter puberteten er de bedste for dens udvikling. Det Worth mener, at det er i teenagealderen, at heteroseksualitetens emotionelle holdning normalt skabes, og at de 4 eller 5 år efter puberteten er de bedste for dens udvikling. Det omtrent jævnaldrende medlem af det andet køn er den stærkeste stimulus. Alder, ansigtets skønhed, i nogle tilfælde lægemets, lemmernets eller træknes påklædning, intelligens og parentes for modenlig ved opdragelse, diverse moralske attributter, såsom ærlighed og agerighed, er de. Woodworth mener, at også det nye og forbudne er meget tiltrækkende. I sin meget værdifulde fremstilling påpeger Hollingworth, hvordan denne stærke vækst i det erotiske instinkt ved puberteten kan forvrænges af tryk fra miljøet. Hun sammenligner den unge mand med et dyr i en fælde og påpeger, at han eller hun er desorienteret på samme måde, som Thorndykes dyr var desorienteret i kasser af den tidligere omtalte slags. Altså han jo fortalte jo om den der hund, som at den prøver at forsigtigt vippe til en lås for at få en port op der, ikke lært. Den har bare lært, at den skal krasse voldsomt der. Så den er forvirret og ved ikke, hvad den skal stille op. Og så hende Hollingworth siger, at pubertets, det her unge menneske i puberteten, faktisk står i en sammenlignelig situation. Hvor han så har et citat her. Formodede metoder til at hindre udviklingen af seksualimpulsen, som for eksempel afsondring fra unge af det andet køn, tabu og trusler, undertrykker ikke impulsens vækst, men determinerer blot,
at den ikke kan nå sine biologiske fastsatte objekter. Det begær, der skyldes normal udvikling, ophører ikke, men nøder organismen til eksperimenter, under hvilke alle mulige vanesæt kan tilegnes, der vil give befrielse eller delvis befrielse fra den stærke længsel. Citat slut. Vi må gå til Tuamotuaneren. Det er et eller andet primitivt folkeslag, ikke? En eller anden hukabuka-stamme, ikke? Vi må gå til Tuamotuaneren for at se seksualiteten sådan, som den bør være, uden den association med smussi, der ødelægger den i civilisationen. Den accepteres fra begyndelsen som en normal og sund del af livet, da alle ting tartarne har skabt er gode og smukke. Altså det er et citat fra de her tua-filosofi. Altså de har deres gud hedder tarne, og så alle ting tarne har skabt er gode og smukke, siger de her hukabugæer der, ikke? Clifford Gessler skriver i sin bog The Dangerous Islands om de unge seksuelle danse. Dansene er de unge ugifte personer, hvis prøveparringer er en anerkendt skik. Deres alder er fra 14 til 18 eller 19 år. Når Tuamotuaneren er 20 år, er han eller hun som regel parat til at nedsætte sig og stifte familie. Men samfundets endnu relativt primitive land indrømmer retten til noget, der hos os betragtes som alt for forceret modernitet. Ikke? Det betragtes det som her. Og her er altså et eller andet primitivt folkeslag, der faktisk udøver det. Nemlig ungdommens ret til dens eksperimenterende periode. Det blev betragtet som noget meget, vi skal huske, bogen er fra 50'erne. Hallo, DR. Det var dengang, hvor lortet hakker! Ligesom jeg skulle sidde og sige noget meget, meget vigtigt. Det er halvdelen af mine skrifter handler om, ikke? 50'erne rock and roll kom frem, teenageren kommer til verden, ikke? Og man siger, nej, hvor er det moderne, og det er vel nok forfærdeligt. Og her har vi så et primitivt folkeslag, hvor jeg synes jo, det er meget uheldigt, at den hakker så meget. Og nu har jeg jo siddet en stor del af tiden med snuden ned i bogen, og så har jeg jo ikke nøjagtigt kunne se, hvor meget den har hakket, og om det er blevet helt umuligt at følge med i, hvad søren det egentlig var, jeg sad og læste op. Jeg håber, at man sådan nogenlunde kan følge med og følge den røde tråd i det, selvom der måske lige er et eller andet sted, der mangler. Men det er jo var nået til der, hvor det gik helt galt, og den var ved sådan at gå helt i stå og hakket så meget, så at den altså faktisk stod stille det meste af tiden, og så kun kørte til nogle ganske små, korte ryk af gangen. Det var jo det var om de her tuanere, hedder de, hvor at vi var i gang med et citat her, hvor jeg jo stussede over, at det er jo sjovt, vi er i 50'erne, så det er med rock'n'roll og teenager, og det jeg sådan har skrevet en hel masse om. Og hvor man jo synes, det var meget, meget moderne. En forceret modernitet, bliver det kaldt her. Og så er der altså de her tuamotianere der, hvor at der har det altså været en del af deres kultur i århundreder. At der har
noget, som er helt analogt til teenage-begrebet, været integreret i deres kultur i århundreder. Hvor jo så Clifford Allen her har en navnebror, der hedder Clifford Gessler, og så jo siger, Clifford Gessler skriver i sin bog The Dangerous Islands om de unge seksuelle danse, citat begynd. De dansende er de unge ugifte personer, hvis prøveparringer er en anerkendt skik. Deres alder er fra 14 til 18 eller 19 år. Når turamotianeren er 20 år, er han eller hun som regel parat til at nedsætte sig og stifte familie. Men samfundet i dette endnu relativt primitive land indrømmer retten til noget, der hos os betragtes som alt for forceret modernitet, der var den. Nemlig ungdommens ret til dens eksperimenterende periode. Det drejer sig ikke kun om at lade ungdommen få sin legetid. Befolkningen på Tepuka anser den for nødvendig for en normal udvikling. Det er en skik, der formodentlig er lige så gammel som det på polynesiske folk. Måske så gammel som den forsvundne centralasiatiske race, af hvilken både de og vi måske har udviklet os i menneskehedens fjerne, dunkle begyndelse. Citat slut. Et andet sted påpeger han, at generede jomfruer ikke får lov at unddrage sig den normale seksualitet. Parentes muligvis tilskyndes generede unge med mænd på andre måder. Parentes slut. Og det var så jomfruerne, der ikke fik lov at være generede, men bortføres af de unge mænd og indvis i det, man anser for at være godt for dem. Der findes ingen frigide gamle jomfruer på Tuamotu. Nå, der kan man godt have sine. Nå, men det er en anden kultur og et andet folk osv. osv. Så lad os ikke sidde og presse vores normer ned over dem. Talrige iagttagere har bemærket, at hvis for eksempel rotter adskilles fra det andet køn og udvikler sig sammen med individer af samme køn, forekommer tilbøjelighed til homoseksuel adfærd. Undersøgelse af adfærden hos unge, både i normale skoler og på opdragelsesanstalter, hvor kønnene er adskilt, viser, at det denne regel gælder akkurat så vel hos mennesket som hos de lavere pattedyr. Dog erstatter hos mennesket en vis mængde masturbation og lignende rottens homoseksuelle adfærd. Altså, man ved jo godt med engelske kostskoler, at der foregår en del, og vi har Sorø Akademi herhjemme, ikke? Og alt det der, ikke? Det er det, han er inde på der. Efter forfatterens mening kan seksualiteten for uden af adskillelse mellem kønnene lide skade ved mangel på succes i seksuel adfærd i puberteten, eller ved smertefulde resultater af forsøg på seksuel adfærd, for eksempel gonorré, altså kønssygdommen. Gonorré er jo ikke den eneste, men altså, han burde nok have skrevet for eksempel kønssygdomme, men skidt med det, men altså, bortset fra, at der jo altså kan være nogle ubehagelige følger, som kan være afskrækkende, såsom kønssygdomme, så skriver han jo altså også, at mangel på succes i seksuel adfærd i puberteten. Som vel, så ved jeg ikke, hvad han helt regner med ind under det. Altså, det kan vel både være, at hvis man ikke er specielt populær hos det modsatte køn, og måske også være, at der er nogle forsøg, der er helt mislykket og kikset, så man faktisk får nogle rigtig dårlige oplevelser. Jeg ved ikke præcis, hvad han regner med ind under det. Det er jo svært at sige, når han siger det så overskriftsagtigt, men nå. Men han fortsætter så med at skrive. Det ser ud til, at dette kan få den unge til at falde tilbage til tidligere reaktioner ifølge Euclid Jacksons princip om nervesystemets opløsning.
og på denne måde vil venner i en eller anden forladt infantil reaktion tilbage, ligesom lavere reflekssystemer vil vende tilbage ved ødelæggelsen af de højere centre. Eller måske kan adfærden fremtræde som en erstatning for heteroseksualitet i det denne er blevet konditioneret smertefuldt. Det må i hvert fald erkendes, at det første coitus har umådelig betydning, og dette og dets resultater er kun utilstrækkeligt studeret. Men det er jo faktisk det samme som det Freud kalder regression, at man går tilbage til et lavere stadie. Og nu skal vi igen huske på den her bogs alder og på det syn på homoseksualitet, der var på det tidspunkt, at det var forbudt ved lov, og det blev regnet for en sygdom osv. Jeg kan godt forstå, hvis nogen kan føle sig lidt stødt af det, men skulle der nu være nogen homoseksuelle, der sidder og ser den her video, så skal de så klap lige hesten, ikke? Fordi det er altså en bog tilbage fra 50'erne, hvor samfundssynet og opfattelsen var helt anderledes. Men altså, det han egentlig siger her, ikke? Det er jo altså for nu at sige det lidt firkantet og forenklet og groft, ikke? Han hævder, at den her teenage-dreng, der ikke kan finde ud af det der med pigerne, ikke? Hvad er han? 14-16 år eller sådan noget, ikke? Og det, han kan slet ikke finde ud af alt det der med pigerne, og så siger han, ej, det var sgu også meget lettere, da jeg stod som 12 år, og onanerede sammen med kammeraterne, ikke? Det var sgu meget lettere at finde ud af. Og så dets årsag skulle han altså udvikle homoseksualitet. Så det er altså opskriften på at lave en bøsse. Og undskyld til de bøsser, der sidder og ser denne video. Det er ikke min personlige holdning. Og Clifford Allen, det er rigtig, rigtig mange år siden, han skrev den bog, og der var samfundssynet anderledes. Så klap lige hesten og lad være at fare i flint. Ikke? Vigtigheden af, at det første samleje er normalt dokumenteres af en kvinde, som konsulterede forfatteren. Hun led af depression, og under behandlingen oplystes det, at hun kun kunne opnå seksuel tilfredsstillelse ved samleje af posteriori. Ved videre undersøgelse viste det sig, at hun første gang havde haft samleje med sin mand, mens de var forlovede, og at nævnte stilling var den først anvendte. Denne det første samleje over måde store indflydelse fremhævedes for mange år siden af Binet, og også en række moderne forfattere har henledet opmærksomheden herpå. Der er ingen tvivl om, at behavioristerne og de med disse beslægtede retninger har udført et enormt grundlæggende arbejde, som endnu ikke er bragt til anvendelse på den psykologiske medicin. Og dette synspunkt er, at når man skal kontrollere andre retningers iagttagelser og opdagelser og korrigere deres teorier. Det ville imidlertid være absurd at foregøjle sig, at resultaterne på nogen måde er fuldstændige. Og der findes endnu overordentlig meget adfærd, der må studeres på objektiv måde. Jeg tror lige, vi skal tage slutningen her. Jeg vil runde af her, fordi så går han over i noget andet. Vi er omkring halvvejs gennem kapitlet nu, og det næste, han går over til, det er så de psykoanalytiske teorier. Men altså, han runder lige behavioristerne af her, og vi tager lige det sidste afsnit igen. Der er ingen tvivl om, at behavioristerne og de med disse beslægtede retninger har udført et enormt grundlæggende arbejde, som endnu ikke er bragt til anvendelse på den psykologiske medicin,
Og dette synspunkt er af værdi, når man skal kontrollere andre retningers iagttagelser og opdagelser og korrigere deres teorier. Det ville imidlertid være absurd at foregøgle sig, at resultaterne på nogen måde er fuldstændige. Og der findes endnu overordentlig meget adfærd, der må studeres på objektiv måde. Okay, men hvad har han egentlig sagt her, hvis vi lige skal kort, ganske kort opsummere? Altså, spædbarnet fødes, og noget af det første, det viser, det er altså den her suge, det her med, og det finder så brystvorten, og det får noget mælk, og det er rart, og det er dejligt, og derfor så så putter det af alting i munden og suger på det, fordi det er åbenbart det, man skal gøre. Hvis man gør det, så sker der noget rart. Og der sker så nogle forandringer i løbet af dets liv, og der er nogle forskellige ting undervejs, som er lidt svært, og som kan være svært at have med at gøre, sådan som Kaplan jo også har skrevet om. Og så når det til puberteten, den her meget afgørende livsfase, hvor der sker en hel masse forandringer, og hvor det set indenfra af den, der oplever det, altså kan være meget svært at finde ud af det hele. Og egentlig er det jo ikke så meget andet, der er blevet sagt her. Men altså, der er jo sådan nogle spændende detaljer undervejs, og det er jo bare detaljer, altså det er overordnet, det er jo sådan set hurtigt set og sagt. Men altså, når vi dykker lidt mere ned i detaljen, så er der sådan nogle små sjove detaljer undervejs, som er indvægtende, og hvor der jo altså er nok af ting, man sådan kunne hive fat i og dykke mere ned i og sige noget mere om. Altså, fordi der er jo mange spændende ting i det. Der er rigtig mange spændende ting i det. Ingen tvivl om det. Men det er sådan første halvdel af kapitlet, som altså er behavioristerne. Måske det er derfor, jeg ikke synes, at der er sagt så forfærdeligt meget. Der er jeg nok mit væsen tro og synes, så nu kommer vi over til... Så selvom der er nogle spændende ting i det her, nu kommer vi over til det rigtig spændende, ikke? Altså det er jo så mig og min indstilling og mine præferencer, og det tror jeg godt, folk er klar over og kan gennemskue, og det behøver jeg nok ikke at sige så meget om. Som sagt, vi er cirka halvvejs gennem det kapitel nu. Så det er sådan set meget fint. Så vi holder her for nu og ser på første halvdel af det næste kapitel hos Kaplan. Og så kan vi jo se, om der måske er nogle ting, der ligner, om der er noget, vi kan sammenligne og så videre. Men altså, så vil jeg også, jo, jeg må skynde mig at sige, man må ikke misforstå mig og tro, jeg bare synes, det her er noget ligegyldigt fjums. Altså, som jeg jo også lige sagde, så synes jeg faktisk, der er rigtig mange spændende ting i det, og der er masser af ting, man kunne se nærmere på at dykke mere ned i. Altså, der er bestemt solid stof til eftertanke. Seriøst solid stof til eftertanke. Det synes jeg bestemt, der er. Og der kunne man sagtens sige en hel masse. Det vil jeg så afholde mig fra at gøre, og så bare opfordre folk til selv at sige, okay, hvis der er noget, du har stusset over undervejs, jamen altså, så husk på det, og gå og fundere videre over det, og tænk over det. Og hvis det er et eller andet sådan helt specifikt, et eller andet, som er meget okay, lige præcis det bestemte spørgsmål, eller
den bestemte lille ting der, jamen så undersøg det. Find ud af, altså, er der skrevet nogle bøger om lige præcis den lille ting, hvor en eller anden har skrevet en hel bog om det. Tænk over det og undersøg det. Altså, det som du stusser ved, og som fanger din opmærksomhed, jamen det er jo det, der er vigtigt for dig. Og det, som på en eller anden måde har en betydning for dig, og som du har brug for at finde nogle svar på. Så derfor, det du stusser ved, jamen husk på det, og hold fast i det. Ja, og det, ja, altså mere tror jeg ikke, jeg vil sige nu. Om lige præcis nu, om lige præcis det her. Og det kan være, at jeg vender tilbage til det på et senere tidspunkt. Det ved jeg ikke, men lige nu siger jeg, okay, nu får den ligesom lov at ligge.